Det gik først op for mig, hvor presset jeg havde været på arbejdet, da jeg så, hvor meget hår der var i min hårbørste. Jeg er lige landet hjemme efter en lang arbejdsdag, og jeg kan godt mærke, at der er run på for tiden. Det der med at have rigtig mange bolde i luften og nogle arbejdsopgaver, som er mega spændende, men som også bare kræver virkelig meget af en. Det kan jeg godt mærke påvirker mig. Så meget, at jeg for nylig blev bevidst om, hvor meget det har påvirket mit hår. Vi ved efterhånden alle sammen godt, hvor meget stress påvirker vores krop. Og da jeg begyndte at lægge mærke til, hvor meget jeg var begyndt at fælde, både i badet, når jeg børstede mit hår, eller bare kørte fingrene igennem det, så valgte jeg at prøve en hårserum fra Naturlig Olie, som min rigtig gode veninde havde anbefalet mig. Jeg har den faktisk altid lige med i tasken i tilfælde af, at jeg ikke sover hjemme. Og den har simpelthen gjort underværker for min hårvækst. I nogle perioder er det simpelthen bare ikke muligt at skrue ned for arbejdspresset. Men siden jeg implementerede den her hårserum i min rutine, så har mit hår aldrig føltes sundere. Så ja, det er altså bare en ærlig anbefaling fra mig af. Hvis du kan genkende til noget af det her, så tag det som et wake-up call til at reagere.